Der kommer noget fysik om farver og syn og lys, og det handler om, hvordan man får øje på en rød og en blå bold. Om natten er der udendørs kulsort. Man kan ikke se noget, måske lige lys fra en stjerne eller to, og ellers kan man ikke se noget i landskabet. Om dagen er det anderledes. Solen er på himlen, og den udsender en masse lys, som rammer ting på jorden, og lyset bliver sendt frem og tilbage. Lys består af mange forskellige farver. Her er der vist grøn og rød og blå. Og disse lysstråler kaldes fotoner. Fotoner er navnet på en lyspartikel, og man opfatter lys ikke som en kontinuerlig stråle, men som partikler med en bølgestruktur. Her er en mand, der ser på solen. Solen udsender alle farver af lys, og her kan vi se, at der er fire forskellige farver, der her rammer mandens øje, og derfor kan manden se solen, fordi strålerne kommer fra solen og rammer mandens øje. Hvert sekund modtager manden ca. 10 millioner milliarder fotoner. To vigtige begreber, når vi har med lys at gøre, er absorption og refleksion. Når lysstrålerne kommer fra solen, fotonerne, hvis en rød foton rammer her en grøn plante, så bliver den absorberet, det vil sige, at den bliver stoppet og opslugt af den grønne plante. Her er en blå foton, der rammer jorden, den ender også der. Hvorimod at de grønne fotoner, når de rammer et grønt træ, så vil de reflekteres. Det er sådan, når grønne partikler rammer grønne ting, så reflekteres de. På samme måde med mandens blå hat. De blå fotoner her fra solen, når de rammer hatten, bliver de reflekteret i alle retninger, hvorimod den grønne og den røde og den gule, de absorberes i den blå hat. Her er en mand, der ser et grønt træ. Der kommer igen masser af fotoner fra solen. Mange bliver absorberet, men de grønne, de vil blive reflekteret fra det grønne træ og sendt ud i alle retninger, her ind og der og der og her og her og her, og masser af dem rammer hen mod manden, og derfor vil manden se meget grønt lys i retning fra træet, og derfor vil manden se, at man har et grønt træ herhenne. Så er der en mand, der ser et grønt blad. Det grønne blad er her. Der er masser af fotoner, der ramte det grønne blad, og det grønne blad reflekterer alle fotonerne og sender de grønne fotoner ud radialt ud fra bladet her. Og mange af de her grønne fotoner, de vil ramme manden med den blå hat. Nu tager vi og zoomer ind på, hvad der sker, når de grønne fotoner nærmer sig mandens øje. Her er øjet med øjeæblet, og her sidder linsen i øjet. Og her kommer strålerne fra det grønne blad. De kommer ind langt fra, de kommer ind her i den retning hermod. De grønne, der rammer her, de bliver bremset og absorberet her i øjet, men dem, der rammer linsen, der er gennemsigtig, går gennem linsen og afbøjes. Der sker en brydning i linsen, sådan at alle de grønne stråler fra det grønne blad, de ender i en bestemt plet her på nethinden i øjet. Og på den måde kan man se det grønne blad, fordi det afbildes i det her punkt på nethinden her. Her er en mand, der ser en blå og en rød bold. Her har vi den blå bold, her har vi den røde bold. Den blå bold udsender lys i alle retninger, blåt lys. Den røde sender rødt lys ud i alle retninger. Og vi ser, hvad der sker, når man kigger med øjet her. Og linsen, det blå lys, kommer ind her i som rette linjer mod linsen og samles i et punkt her på nethinden. Så der ser vi altså den blå bold. Det røde lys kommer ind her, og det ender så med at blive samlet i punktet her. Og derfor vil vi se en rød bold et sted og en blå bold et andet sted udenfor. Sådan fungerer det. Slut.